skrælle æbler. Spørg lige igen. Fordi det er faktisk et okay, ganske... hvad vil du spørge om nu? Om vi skal skrælle æbler sammen. Nej, Hold nu kæft. Det kunne være, altså det kunne være mega hyggeligt at sætte sig i en rundkreds omkring et bål, og så sidde og skrælle æbler. Bro, han er ved at gå helt, der var det er pisse, han siger klop. Okay, prøv at svare. Det eneste jeg har spurgt om, det er om folk synes, jeg er en idiot. Okay. Og hun, i den røde derovre. Jeg er en idiot. Ja, det er det. I den sorte og blå jeans der. Han svarede, nej, jeg er en sød dreng, han kan lide mig. Pigen, der sidder over for os og læser, nu følger jeg lige noget kode her. Hun svarede, pænt og ærligt, er du retarderet? at jeg er en sød dreng, og hun vil gerne være mere end bare venner. Jeg kan aldrig med jer to. Ja. Og Bubber, han, ja, lad os bare sige, at han har det godt. Okay, men altså, nu skal jeg lige tænke på... Jeg skal så meget op på alle mulige sider. Er du en kage? I love kage. Kage. Kage.